Jamen Mikkel, tillykke med PhD-prisen 2020. Hvor er det, du befinder dig lige nu? Jeg befinder mig i New York lige nu, nærmere bestemt min lejlighed herovre. Så i de her tider her, der er universitetet lukket ned for alt ikke essentielt arbejde. Selvom jeg finder min forskning meget essentiel, så kan jeg godt lave den hjemmefra i de her dage. Ja, for prøv at fortælle, hvad er det, du forsker i? Så mit område det ligger inden for statistik og sandsynlighedsteori, og særligt med fokus på modellering af data. Så primært to forskellige typer af data, nemlig data, hvor observationerne udvikler sig, der er en struktur i tiden, eller hvor du har målinger fra rigtig mange forskellige sensorer, og så vil du måske bruge de her målinger her til at sige noget om en sensor, du ikke har målinger på, eller en størrelse, du simpelthen ikke kan observere. Hvorfor er det et område, der er vigtigt at forske i? Så den indgangsvinkel, vi har haft på det er, hvordan du specifikt i den her type data kan udnytte, at du har meget, meget store datamængder. Det er også det, når man snakker om big data, at du har enten i tid for eksempel, har du rigtig, rigtig fine målinger, og ellers har du måske rigtig, rigtig mange målinger for rigtig, rigtig mange sensorer. Uanset hvad, kræver det en forfærdelig masse computerkraft, og det kræver også en statistisk model at reducere kompleksiteten i sådan nogle datamængder. Så hvis du skal på en eller anden måde kunne sige noget fornuftigt ud af de her forfærdelige mange målinger, så har du brug for en simplificerende model. Hvad er det fedeste ved at være ung forsker her i 2020, når man ikke lige sidder spærret ind i under coronapandemien? Ja, altså selv her under coronapandemien vil jeg sige, at det er noget af det fede er, at jeg kan fortsætte min forskning herhjemmefra alligevel. Den her fleksibilitet, der ligger i arbejdet. Derudover så synes jeg, det at man har så meget frihed til at vælge lige præcis, hvilke problemer man selv finder mest interessant at kigge på, det er noget, der er guld værd for mig. Har du et håb for din forskning? Hvordan ser det ud, og hvordan ser det her forskningsfelt ud om 10 år? Jamen jeg synes faktisk, at der er bestemt et håb for den her forskning her, fordi at nu snakker man så meget om artificial intelligence, AI, om machine learning osv., og der har man, der den måde, de fleste har angrebet det på, er meget, tag de her algoritmer her, lad os prøve at anvende dem lige uden at tænke sønderligt over det, og så kigge på, hvor godt de klarer sig. Og der synes jeg, at det er et rigtig godt supplement, at man går ind fra et statistisk, sandsynlighedsteoretisk, kommer med sådan et synspunkt og undersøger, hvis du har en bestemt type data, hvordan kan du forvente, de her algoritmer virker, hvilke algoritmer er bedst, kan vi tune lidt på dem og få et endnu bedre resultat. Så det her bidrag vil være rigtig stort i min verden. Hvad betyder det for dig at være en af de fem, som skal modtage Universitetets Forskningsfonds PhD-pris her i 2020? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at det er jo en anerkendelse, der vil noget. Og det giver jo bare endnu mere blod på tanden. Altså, så har man jo bare lyst til at give den en ekstra skalle nu. Det er helt sikkert. Held og lykke. Og tak.